Skal til Paris og Las Vegas, hvor der ligger millioner og venter på vinderne af de store pokerturneringer. De er en slags lykkeridere, der drømmer om at vende hjem med lommerne fulde af dollars. Men ud over pengene, hvad er det så, der får dem til at droppe job og karriere for at spille poker? Når pokerspillere er samlet, taler de sort. Ja, 210.000 dollars. Hvem? For 50.000 nummer. Hvem tager den? Starter en god ved. Heads up. Ved du, hvad de har? De er S mod konger on improve. Alle skillingerne i flokken. Ja, mine damer og herrer. 13.000. Jeg har 13.5. Jeg har 14.000. 14.000 er budt af nogen, der byder mere end 14.000. Første, anden og sidste gang er 14.000. 14.000 til nummer 171. Jeg startede som 10-12-årig med at samle frimærker, og så kom jeg mere og mere ind i det, og så fik jeg først sådan en job efter skoletid. Og så startede jeg for mig selv lidt senere. Jeg havde forretning i 12 år. Så begyndte jeg så at interessere mig lidt for poker. Og kom mere og mere ind i det. Jeg synes ikke, der er så mange lighedspunkter mellem frimærkehandler og pokerspillere. Det eneste, jeg lige kan komme på, det er begge dele meget mandsdomineret. Der er meget få piger imellem. Jeg er slet ikke i tvivl om, at jeg godt kan vinde en af de store turneringer. Jeg har haft nogle par finalebord og altså været op og lukke til der, hvor det rigtige, hvor det rigtige giver penge. Pokersproget er virkelig kun for de indviede. På kortet så discounter du 2 kort, flop, 2 kort mere væk, turn, 2 kort sidste væk, showdown, river. Jeg kan mærke på mig selv, at hvis jeg ikke holder formen lige, så får jeg også svært ved at koncentrere mig, svært ved at holde mig vågen i lang tid egentlig, og svært ved at styre mine følelser. Jeg synes, jo bedre jeg har det fysisk, jo bedre vil mine beslutninger også være, og det hjælper mig i mit spil. Peters kæreste Frida er holdets massør og skal med til Paris og Las Vegas. Åh, for fanden tjekker han den. Den bliver altså stikket ud. Det bliver dyrt, det her. Hvor meget tabte den? Nej, det snakker vi ikke om. Det snakker vi ikke om. Ej, hvad er der? 3.000 pund. $5.000. Det er lige til at vågne op på. Men altså, det kan jeg jo være ligeglad med. Jeg vinder 1,5 million euro om 3 dage. Lykkemønt. Morgengymnastik. Jeg synes, nu har jeg handlet en del med aktier og obligationer. Og jeg synes jo, det den måde, man behandler penge, og den måde, det fungerer på i pokerverdenen, minder meget om det at handle med aktier egentlig. Fordi når du spiller poker, så kigger du på en situation, kortene, hvor du har nogle partielle informationer. Du ved ikke det hele, du kan ikke se den andens kort. Og sådan er det også i børsverdenen. Du ved noget om nogle firmaer, men du ved ikke alt. Der er nogle ting, der er skjult.
Frederik, Frederik, skal vi have en specifik analyse af hånden næste dag med den her struktur? Skal vi kigge på den? Jeg vil sige, at 7-8 er faktisk bedre. Ja, jeg vil bare høre, hvem af jer kan nå 105 på sådan en her? Det er der ingen af, der kan. Det har I ikke format til. Frederik er formand for Dansk Pokerforbund. Her kan medlemmerne komme og spille poker helt legalt. Forbundet har det synspunkt, at poker ikke er hasard, men et dygtighedsspil, ligesom skak og bridge. Frederik har taget en uddannelse som socialrådgiver for at advare nye spillere mod at blive grebet af spillelidenskab, ludomani. Altså, jeg har spillet hele mit liv fra jeg var meget ung, og i mange år har det været et problem for mig, og for mit liv i øvrigt, mine familierelationer, mine arbejdsrelationer. Jeg har simpelthen vel nærmest været det, man kaldte ludoman, hvis ikke jeg er det stadigvæk. Det var så på heste, det var på spillemaskiner, det var på fodboldkampe. Jeg kan huske en gang, hvor jeg boede sammen med en kæreste, og hun skulle på en weekend et sted hen, og vi skulle ud og rejse om mandagen, og der havde lå nogle penge på vores kommode, som vi skulle bruge til at rejse for. Og dem tog jeg ud og spillede fra fredag aften, og jeg anede ikke, hvor jeg skulle. Jeg tror, det var måske det, der svarede til 10.000 kroner i dag, eller noget i den stil. Altså lommepenge til en uge 10-dages ferie for to personer. Og dem tog jeg simpelthen ud og spillede for fredag aften. Jeg tror faktisk på casinoet. Og da jeg vågnede mandag, eller lørdag morgen, der havde jeg ingen penge tilbage, og anede ikke, hvor jeg skulle skaffe dem fra. Selvom jeg danser med, this flight bound for Paris. Our estimated flying time is 1 hour and 30 minutes. This Boeing 737 has 6 boom sections. All in. Det er trafik. Ja, det er rigtigt. Og så betyder størrelse selvfølgelig. Det er ikke sådan i overskrift. Ej, hvor er det dog cykel, man. Måske der altid være noget, der står. Vi må lige finde ud af, hvornår vi har spilledato. Ja. Hvis jeg kommer på internettet, så forventer jeg, at hun har sendt os en e-mail på et eller andet tidspunkt. Ellers så må vi lige ringe, når vi ankommer til hotellet. Ja. Okay, børnehave stop. Du har brillerne i hvert fald. Nå, der er ikke noget skidt. Poker Team Danmark blev stiftet for godt et år siden, for at medlemmerne kan arbejde sammen og støtte hinanden i deres job som pokerspillere. Det var mærkeligt. Der var nogle af os, der selv kendte hinanden. Det var lidt mystisk. Det var fedt. Jeg husker det første møde, hvor vi bare sad og kiggede på hinanden, og altså, hvem var ham der? Tune, du kendte de fleste af os, ikke? Jo. Jeg var ikke kendt. Nej. Nej, du fik bare givet besked, du var frisk nok, kan jeg huske. Ja, jeg sagde bare ja. Jeg kan huske, at jeg kendte overhovedet ikke Garnet, og han sad sådan... Du sad bare sådan lidt... Det tager også sådan. Det var ham røden den arm. Han var med. Han var klar på det. Han er kortende tale. Det var ja, det kortende også. Hvorfor er der også? Men vi har taget på penge på et tidspunkt. Og det er så svært at få penge på. Gruppen samles på hotellet for at tale strategi. Vi får rigtig meget spilletid. Der er slet ingen grund til at blive presset, eller selvom man taber en tredjedel af sin stak, så er man fint med. 5.000, ja. Der er ikke lige så meget, som man ja. Har i en EBT. Altså. Det skal man bare lige have i hovedet, at der er ingen grund til at gå i panik, eller
Skal vi ikke bare se at komme ned? Jeg skal stoppe her. Lige hurtigt gør det. Vi gider ikke få noget af det. Ja, det bliver sådan lidt over bakke i starten, men hvis jeg får lidt tips sammen, så bliver en sjov dag. ...230 spillere fra hele verden er strømmet til Paris for at deltage i World Poker Tour. De, der slutter blandt de godt 10% bedste, får præmier. Og til vinderen af turneringen ligger der 712.500 euro, eller næsten 5,5 million kroner, og venter. Vi er på tredje dagen af turneringen, som strækker sig over 5 dage. Alle spillere på det danske hold er med endnu, men ikke alle har lige mange penge at spille med. Jeg har ikke så mange tips at arbejde med. Så det skal ske noget inden for de første timer. Her prøver Christian på at lade som om, han har bedre kort, end han faktisk har. Jeg har ikke særlig mange tips tilbage. Jeg er sådan lidt på afgrundens rand. Jeg er gået all in med et par sekser. Det er jo ikke nogen specielt god hånd. Men der er en god chance for, at mine modstandere de smider. Ja. Det viser sig også, at de smider alle sammen, og jeg vinder puljen uden at skulle vise min kort. Og det er en af de ting, jeg er rigtig god til at spille, uden at de får lov at se, hvad jeg spiller på. Jeg begyndte at spille med solbriller, og jeg havde et par oplevelser, hvor jeg følte, at folk de kiggede lige igennem mig og kaldte mig med meget, meget dårlige hænder. Og så tænkte jeg, at der var så mange andre, der spillede med solbriller, så ville jeg også gerne prøve at se, om det kunne forbedre mit spil. Og det har det også gjort, at jeg føler, at en gang imellem, så har man brug for ligesom at lukke sig inde. Og det er meget godt med at tage solbriller på. Og så øjnene afslører jo også meget. Jeg er ved at være ret presset med mine jetoner. Men nu har jeg rent faktisk fået en god hånd. Jeg har fået S-dame. Og jeg har hævet. Og der er så en, der er gået all in. Og det vil sige, at hvis jeg skal med, så skal jeg også all in. Og så risikerer jeg at ryge ud til turneringen. Så det, jeg sidder og tænker på, det er nu, om jeg kan smide den hånd. Altså om jeg kan lade være med at gå med. Og tabe de penge, jeg allerede har sat i puljen. Men altså stadig beholde dem, jeg har tilbage. Eller om jeg skal gå med min S-dame og satse på, at han ikke har en af de bedre hænder. Og jeg ender med at betale her med S-dame. Og han må så vende sin kort op, som desværre er S-konge. Og dealeren er meget hurtig til at smide korten ud, og der kommer ingenting. Lutter små kort, og S-kongen tager sig derfor hjem. Og jeg er ude af turneringen. Jeg har lidt dårligt. Det er surt, når man har siddet og kæmpet så lang tid. I 2 dage, og så ryger man alligevel. Så sådan lidt, det er en meget tam følelse. Meget kedeligt, men sådan lidt altid, når man ryger en turnering. Altså, man er bare sådan lidt svedig og sådan. Jeg har ikke ret mange muligheder for at spille poker mere med de få tips, jeg har, så det er brist eller bære, når jeg spiller en hånd. Spilleren lige før mig vælger at raise, og jeg går all in med mine næsten 5.000 tips. Men det sætter da min modstander her lidt på pinebænken, at jeg byder dem alle sammen på en gang.
Man skal holde koncentrationen. Det har været mit smertesbarn at kunne det. Det er klart, man vinder ikke alle puljer, men man skal sørge for at tage de rigtige beslutninger i alle spil, og det har jeg ikke formået at gøre gennem de turneringer, vi har spillet sammen med holdet. Han vælger at calle med en rimelig dårlig hånd, S4. Jeg har 10 bunde. Han er favorit faktisk med sit S, men jeg er absolut ikke chanceløs, og det er en fair chance for, at jeg kan overleve. Det Frederik venter på, er, at der bliver lagt nogle kort ud på bordet, som forhåbentlig kan kombineres med dem, han selv har på hånden. Der kom min 10'er, og yes! Jeg vinder faktisk puljen og overlever. Sådan. Jeg spiller meget forsigtigt, og de har næsten ikke set en, jeg mener ikke, de har set en hånd overhovedet i næsten 3 timer. Og første gang, jeg så viser en hånd op, så er det 2 S'er. Det er klart, det giver en rigtig god respekt, som jeg kan bruge senere, fordi så tror de, at man har noget godt hver gang, man spiller, og det behøves man jo ikke have. Og jeg spiller faktisk yderligere en times tid, før jeg viser en hånd op igen, og så er det også 2 S'er. Her er jeg så også skubbet resten af mit penge ind. Jeg sidder med S6. Der er en mand, der har kaldt inden mig. Han bruger overraskende lang tid, fordi jeg har ikke ret mange tips tilbage. Så det burde ikke være en svær beslutning for ham. Han sidder stadigvæk og tænker, og han prøver så at sætte penge lidt ud sådan for at få en reaktion fra mig. Han ender så med at betale og viser par 9 op. Og jeg skal bruge S, ellers er jeg færdig. Og det kom desværre ikke. Og så kan jeg bare gå den lange vej mod udgangen. Første hånd. Sådan er det. Ude. Jeg er med nu, det er vel det mest positive, der er at sige. Altså nu skal det ske for mig, ellers så ryger jeg ud. Jeg er med nu, og det kan jo være, der sker et mirakel. Har du bedre? Bedre nu. Har du det bedre? Jeg kunne faktisk godt bruge noget at spise også. Hvordan har du fået det bedre? Jeg er rimelig skuffet, men jeg har set frem til den turnering der ugerne op til. Og regnede med, at jeg skulle gøre det godt. Og så er det meget skuffende at skal ryge ud for tidligt. Og så var jeg nede på 10.000, der er de andre 20.000 i gennemsnit, og så havde de 20, så havde de 40, og da havde 40, så havde de 80. Men nu kom jeg op og ligger lige omkring gennemsnittet, og
og har rigtig mange tips at gå ud og spille med i morgen. Ja, det er klokken 4 igen i morgen, ikke? Ja, det er klokken 4 igen. Da spillet slutter klokken 3:30 om morgenen, er der 27 spillere tilbage i turneringen. Det er morgen i Paris, og taberne på det danske hold har god tid til at nyde stemningen. Tre af danskerne fra gruppen er stadig med i turneringen. I dag skal det afgøres, hvem der skal i finalen. Nu skal vi ikke bare give dem nogen tæv. Jeg tænker mig at spille længe i dag. Taberne kan ikke holde sig væk fra spillestedet. Det klør i fingrene på den for at spille videre. 5.000 euro. Nej, lidt. Rundt om i forlokaler og på hotelværelser søger de, der er røget ud af turneringen, sammen og spiller cash game. Det drejer sig om penge på bordet. Og imens går den store turnering videre. Daniel fra pokerteamet er i vanskeligheder. En sortant. Okay, on va passer main par main, s'il vous plaît. Oui, hand by hand. Der var sgu ikke meget, jeg fik fat i dag. Passe main par main. Det er med Christian. Da Christian dukker op, tror de andre, at han også er røget ud. Hvad nu? Hvad? Det er bare ja. Åh, der ligger den der, hva'? Prøv lige at skille dig bange ud, altså. Hvor er du bare gris? Hvad råder op i? 240. Kanon. Er du en rigtig grisebasse? Altså, jeg kan spille meget sikkert, og det kan jeg, og tålmodigt. Og det er noget af det, jeg er bedst til, så... Jeg venter til chancen byder sig, så hugger jeg til forhåbentlig. Det er allersidst på dagen, og der er meget gode chancer for, når folk har spillet længe, at de laver fejl der. Og hvis man kan fange nogen der, så er der rigtig, rigtig mange tips at tjene. Jeg har en meget stor hånd. Jeg har 2 konger. Det er den næstbedste hånd, man kan have. Og jeg går all in, og min modstander, en nordmand, han kalder meget, meget hurtigt. Og det er også selvfølgelig, fordi han har 2 esser. Og der er jeg i temmelig store problemer. Og så i løbet af ganske få sekunder, så ser vi den her konge. Og så er det bare en enorm glæde at kunne spille videre og vide, at jeg får en chance mere. Den gjorde jeg mere end mig. Sådan medlidenhed, det har jeg altså ikke. Ikke spillet. Og det kan man heller ikke have. Altså det gælder om at tage de andres chips. Og nogle gange skal der helt til. Jeg føler ligesom, der er en hånd over mit hoved, hver gang jeg har allermest brug for det. Så ja, jeg tror på det i morgen. Det er ligesom, jeg har fornemmelsen af, hver gang jeg har brug for det, så kan jeg trække en kanin op af hatten. Men det kan jo hurtigt skifte, det ved vi også. Det er jo bare lige midlertidigt, at man har lidt chips. Jo. Man har dem til lån, så må vi se, hvor langt vi når med dem. Holdets spillende manager, Henrik Witt, er også i finalen. Nej, vi er 10 tilbage nu. 10 tilbage bare. Gruppen har på forhånd aftalt at dele en eventuel gevinst. Dog sådan, at vinderen får mest.
Så pokerdrengene er allerede i gang med at beregne, hvad de får ud af det, hvis gruppens to finalister skulle havne blandt de seks bedste. Ja, 4,3 millioner. Det var 4,2 millioner kroner. Det er også en skilling. Det er hvad vi står, det vi står til nu. Det kan selv Norge blive glad for. Tak. Nu skal der shoppes. Så bliver vi lige en dag, ikke? Ja, det er jo fedt. Bare brug hele lortet på det med det samme. Vi går helt, vi tager bare Champs-Élysées fra A til Z. Så kommer vi. Når vi kommer hjem, så er vi lige ude. Jeg må se, I kører. Jeg kan godt se, hvordan I kører nu, der. Watch the equipment, stainless steel, gold, all our collection is here. Do you have this particular one with a steel bracelet? It's coming in September. In September? It's not out yet. Okay. Would you like to have a seat? No, it's okay. You can change the color band. Well, today it's perfect with your black suit. We'll have to leave. Okay. Thank you very much. You're very welcome. Der er nu kun seks spillere tilbage af de oprindelige 230, og blandt dem er to af danskerne. Klar, det er simpelthen for spændende, det her. Det er den erfarne finske spiller, Jani Sointula, Christian møder ved finalebordet. Yes! Yes! Finish it. Danish it, please. It's my favorite hand, siger han så. My favorite hand. What's his favorite hand? All in nu. Christian sagde bare, jeg har min favorithånd, jeg kan ikke smide. Hvad er hans favorithånd? Han er halveret, hvis han tæver. Eller så er det 50, altså så er det det samme. Ja, det er 50-50 så. Hvis han tæver. Ja, 3,4 i det hele, ikke? 1,6. Jeg tør ikke kigge. Kom nu! Hey, mister. Oj. Der skete det, at den finske spiller havde et S'eren 4, og Christian havde en dame og en 10'er i samme farve. Desværre ramte Christian ikke noget, og dermed vandt finden. Så nu er det helt lige spillet, og ja, nu kan alt ske igen. Han går all in her. Han har været
nødt til at gå all in på en S5 rund, og jeg har kaldt ham med 2-6'er. Og der er jeg temmelig stor favorit. Det er faktisk kun et S, jeg ikke vil se. Sis! Sis! Come on! Come on, baby! Kom så, Christian! Kom så, Christian! Christian håber på en 6'er som det sidste kort, men kan også klare sig med andre kort. Det må bare for alt i verden ikke være et S. Sis! Yes! Yes! Sådan, vi har en voldpukketur, mand. Sådan. Det er en voldpukketur, mand. Det er stærkt. Han har vundet en voldpukketur for ham. Det kan simpelthen ikke gøres bedre end Christian, han gør det der. Thank you, sir. Congratulations. Thank you. Tonight we saw an all-European final table. Once again, the Europeans prove how worthy they are as poker adversaries. It came down to two guys from Finland and Denmark tonight. Tonight, Denmark won out in that prestigious title. Sabine? Thank you very much. And now, here's to our champion from Denmark, Christian Grundvig. Henrik Witt, holdets manager, blev nummer 4 i turneringen. Ja, det er jo sådan en lille seddel, man får, der er lidt mere end 1 million kroner værd, 168.000 euro. Så det kan man jo godt være svært tilfreds med. Og han er taget hjem med os. Nu er det ikke der. Jeg må lige ringe til sin gamle mor. Hun bliver så nervøs, når jeg er ude at rejse. Og så er der en kvittering på 712.500 euro. Så det er meget god profit for 4 dages arbejde. Der bliver sgu nok til et stykke mad, når vi kommer hjem. Jo, tak, vi snakkes. Ja, der er mange, der gerne vil snakke med mig nu. Og så vil jeg også gerne vil snakke med. Det er også rart at dele det med nogen på en eller anden måde. Der er ikke nogen børn, men jeg tror, det er sådan, det må føles, hvis man får sit første barn. Jamen, skål og tillykke med det. Skål! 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 Las Vegas er næste mål for de danske spillere. Og her er det verdensmesterskabet i poker, det gælder. Med en præmie til vinderen på 12 millioner dollars. Det er Poker Team Mansion. Vi har et par hus her. Lige nu bor vi inde i det her hus. Så er vi inde i vores ridderborg. Og her er riddersalen. Ridderen. Der passer på os alle sammen. Stort amerikansk køkken og et par køleskab. Det her, vi sidder og spiller online, følger med i World Series of Poker. Det er vores udendørsareal her. Spilmaskiner har vi også, der er jo Vegas. Værelsen ligner meget hinanden. Der er en stor amerikansk seng. Der er en minibar.
så er der sådan en dejlig lækker pejs her. Hvis ikke man synes, det er varmt nok. Så kører den. Badeværelse med en lille jacuzzi. Det hører med til alle værelserne. En ting, Frida er meget glad for. En garderobe, man kan gå ind i. Så er der plads til hendes 20 par sko. Spillerne fejrer deres sejr i Paris ved at holde åbent hus for alle de andre danskere, der er kommet til Las Vegas for at spille poker. Allerede på første dagen er det gået galt for pokerteamet. Tre af spillerne er ude af turneringen. Vi røg alle sammen, Frederik. Hvad? Nej. Tre faldende. Tre faldende i går. Ja, så må jeg jo gøre det godt i dag. Nå, hvad er dit sidste gode råd til mig så, Christian? Det er at smide dine hænder, når du ikke er koncentreret. Så heller ud over, hvis jeg siger. Du skal hellere lade være med spillet, fordi den er så lang den turnering, så... Du har altså ikke travlt overhovedet. Nej. Jeg røg jo desværre ud i går efter 14 timer spil. Det er sådan en antiklimaks, når man lige har ventet på den her turnering i flere måneder, så røg jo første dagen. Lidt skuffet lige nu. Der vil jo altid være nogen af os, der ryger ud, og det må vi jo tage med. Det ville være meget mystisk, hvis alle kunne blive ved med at gå videre hele tiden. Det kan jo ikke lade sig gøre. Men det var selvfølgelig lidt mange at miste i går, men så må vi jo håbe, vi kan gøre det bedre i dag. Kom ind i helvede. I World Series of Poker mødes næsten 9.000 spillere for at kæmpe om verdensmesterskabet. Altså, hvorfor skal alle pigerne være halvnøgne? T-shirts and baseballs, and we've got popcorn. We take photographs of all the players while they're playing. $60. And then if you go to betholden.net. Den knitrende lyd i rummet, som fra en sværm insekter, stammer fra chips, der bliver vendt og drejet i hundredvis af hænder. Very good. Det er rigtig, rigtig fedt. Hold kæft, det er den fedeste. Imens slapper taberne af på en skydebane. De skyder med rigtige kugler. Nu har jeg fået det værste ord af kroppen fra i går, da jeg røg ud. Så jeg har det bedre nu. Det er god terapi, det her. Ja, det er. Andre, der ikke har været i kamp endnu, lader op til konkurrencen ved at gå ud og forestille sig, hvordan man kunne komme til at se ud, hvis man gik hen og vandt.
Den gik ikke længere. Jeg røg på lidt af hver. Dårligt spil, lidt uheldigt. Ikke noget, man skal skrive en stor bog om, men bare ganske almindelig farvel og tak til VM. Ikke så meget mere at sige til det. Ja, svært, så røg jeg også lidt efter Frederik. Jeg var decideret meget uheldig. Og taber først en pulje, hvor modstanderen har 8% chance for at vinde. Og så lidt efter, 10 minutter efter, taber jeg til samme mand, hvor han så har 12% chance for at vinde. Så det må jeg sige, så var jeg uheldig. Ja. Ja, det blev en kort dag på arbejdspladsen. Jeg var lige op der. Den våde karklud i hovedet. Men alle kan jo ikke vinde den turnering, men altså, det er jo stadig... Altså... Ja, ja, ja. Hvad er det? Det er ekstern på deres klub, hva' han det? Ja, det er sødt. Ja. Fandt det ulykke, det der. Ja, det var godt nok helt. Mark, der ville have været bygningskonstruktør, men sprang fra, har nu chancen for at blive pokermillionær. Jeg slappede af helt længe i dag. Prøvede at fokusere på, hvad der skal ske i morgen. Så ja, jeg glæder mig egentlig bare til, at jeg kan komme i seng og hvile ud, og så komme i gang i morgen. Tak for det, Frida. Så det var super godt. Den anden af danskerne, der skal i ilden i morgen, er Peter. Det er godt. Det er super godt. Man er helt sådan... Ja, jeg føler mig helt slet. Det er godt. Så er det lige lidt en del aftensmad, sen aftensmad, så op og smad brik. Ja. Og så er det bare i morgen. Hver spiller har betalt $10,000 for at være med. Det er en rigtig, rigtig fed følelse. Så når det bare kører og kører derudad, og man bare bliver ved med at samle tips sammen ud, fordi de andre er ikke rigtig til at spille med en. Det er rigtig, rigtig længere. Er det et sprit? Det, der lige er sket nu her, det er, at ham i den røde kasket har sat mig all in. Det vil sige, han har budt lige så mange jetoner, som jeg har. Og det vil sige, går jeg med og taber i hånden, så er jeg ude af turneringen. Vinder jeg i hånden, så dobler jeg op. Så det er en god situation for mig, fordi jeg sidder med SS, og jeg tror, det er den bedste hånd. Men grunden til, at jeg ikke er gået med endnu, det er fordi, jeg vil gerne tænke det hele igennem. Jeg vil gerne være sikker på, at jeg ikke laver en fejl. Men jeg sidder og kigger på ham, og der er ikke så meget at se. Han holder sig for munden og har solbriller på og sådan noget. Så jeg synes, at jeg bare prøver at kigge på ham for at prøve at få noget information ud af ham. Og når så endelig betaler, som jeg gør nu her, efter at have kigget på min kort den sidste gang. Nu viser jeg et par S her, og han viser dame knægt. Og man så finder ud af, at det var et godt kort, man laver. Så er det en fantastisk god fornemmelse, ligesom at jeg kunne regne den anden ud, og så er man jo i godt humør. Nu har man taget en rigtig beslutning, men så kommer kortet med det samme. Det sidste kort, det er en knægt, og han rammer så to par der, og slår mig dermed ud af turneringen. Det føles forfærdeligt inden. Altså, det er bare sådan, man tænker bare, ej, ikke igen. Hvornår kan jeg bevise, at jeg er god nok til at klare mig.
should be in the air. All the parties. Right. No, no, they confronted me. The only reason. Poker is a hard way to make an easy living, og det er rimelig hard lige nu. Han har potte fem med. Hvad skal I se, hvad han havde? Vi vandt sgu. Han havde par S. Helt væk. Og har det lidt to bare? Ja. Faktisk, når man snakker med andre som pokerspillere, så kan man godt få sådan lidt en fornemmelse af, at nogle gange, når man fortæller om, nu røg man altså ud af en store turnering, og det var sådan og sådan, og så, ej, hvor er det uheldigt, og sådan, og jamen, jeg er stadig med, jeg er godt kørende, og, men det er ligesom om, at andre folk bliver løftet op af ens nederlag, ikke? Ja. De ligesom føler sådan, nå, så røg han også, og jeg er stadig med, så kan man ligesom mærke, altså det er jeg egentlig også selv oplevet, altså at hvis andre har røget ud, andre gode spillere har røget ud, og man stadig selv er med i en turnering, så kan man ligesom mærke, og kæft, hvor er jeg egentlig god, at jeg stadig er med, ikke? Så der er jo, Det er et meget skånsløst univers, ikke? Altså. Men altså, så kan det også være i samhället så. Också. Altså, det er ikke bare i poker, det kan altså, de skildrer jo også. Ja, sådan er det også ude i, ja. Altså, i alle mulige andre. Altså, mennesker kan være glade for, at det går dårligt for dig, og så bliver der stærkere af dig selv. Det er rigtigt. Jeg er ude på et rent bluff her. Men min modstander der nu ikke skat har været meget efter mig hele dagen og har godt fat i mig til at starte på. What is it? 5500. Og han vælger at call og fortælle mig, at han at jeg ikke kan bluffe ham. Want to give me a discount, make a 45. Og han spiller godt og har ligesom haft overtaget mod mig fra start af. Ja, den eneste modstander på det bord der, som jeg egentlig ikke rigtig har styr på fra start af. Not too much, I won't pay you off. Fortæller mig, at jeg ikke skal prøve at bluffe mig og sådan noget. Og så bliver jeg jo desværre lidt stedig og vælger alligevel lige at prøve at bluffe. Men det virker ikke, som I kan se, så overvejer han lidt, og så så corner han, jeg tror faktisk, han prøver at tale mig ind i det. Det er meget godt spillet af ham, og det er lidt dårligt af mig. Nothing? No. I got a pair of eights. Han prøvede at vise over mig fra start af, at jeg ikke skulle prøve at køre over ham. At han altså ikke var bange for at spille med mig. Og det gør sådan, at man lige sætter tempoet ned, og så får måske ikke at spille for mange pots med ham. Ikke flere end nødvendigt i hvert fald. Men senere på dagen vendte det så, hvor jeg fik et par gode hænder mod hans, også lidt dårligere hænder, men stadig gode hænder. Og vandt nogle store pots for ham, og egentlig endte med faktisk, at jeg fik rigtig godt styr på ham. Hvor det ligesom var mig, der sådan, styrede slaget mod ham. Hvor han måtte lægge sig og slappe lidt af. Ham fyren, mit røde kasket her, kom hen efter den dag her og sagde til mig, at han synes jeg var en god spiller, og at jeg havde været a pain in the ass på ham. Fordi jeg havde været ude og bluffe for meget, og han havde bluffet meget, meget. Så der var sådan en gensidig respekt, vil jeg sige. Jeg synes jo, det er vildt dejligt bare at kunne ligge i sengen og så mærke, at du ligger bare og slapper af og sover og bare har det godt, og så ligger jeg bare i sengen og spiller lidt og kan ligge med benet op over dit eller sådan der. Altså, det er jo dejligt at ligge sådan og føle, at nu ligger jeg bare lige ved siden af verdens dejligste pige og sådan. Men så blev du sur over, at jeg ville spille. Ja, for jeg forstod bare ikke, hvorfor du ikke hvorfor du ikke synes, det ville være rart også bare ligge og slappe af og sove, og så bare mærke, at jeg lå ved siden af, og det er der, jeg gerne vil ligge. Altså. Jo, men det gør jeg gerne, men ikke når du knapper der og holder på. Det larmer jo ikke ret meget på den der, det er jo kun musen, jeg bruger, altså. Nej. Så, vi blander det bare sådan
skönt att bara somna i samma ställe för att jag ska somna för dig. Och så somnar du 4 timmar efter och så är du jättetrött på morgonen när du vaknar. Och sen är jag sur på morgonen. Så, nu har vi riktigt fått fanget den här. Nu har vi riktigt fått fanget den här. Jag ville att du skulle komma och sova med mig. Åh, du ville att jag skulle komma och putta. Ja. Det var därför. Det ville jag också gärna. Så vigtigt for mig mere. Nu er det mere, altså jeg kan bevise, at og har bevist også, at jeg kan spille med de bedste og kan klare mig. Som pokerspiller, der er det jo, altså der er du din egen chef, og det kan jeg godt lide ved det. Det er meget frit. Og det er måske også lidt symbolet, man kan lege sådan en bil og så drøle sig en tur og få blæst håret ud. Nu har jeg valgt at være pokerspiller, og det er der er ikke særlig mange almindelige danske piger, der accepterer eller synes jeg er særlig godt. Jeg har da haft kærester, det er da ikke sådan. Det har bare altid været, altså hvis jeg var rigtig, rigtig glad for dem, så synes de bare, jeg var sød, og så var den jo ikke længere. Og det har aldrig rigtig været gensidigt. Hvis jeg har haft nogle følelser for nogen, så altså pengene, de nogle gange kommer lidt, ikke? Og så går de også lidt, og de kan jo godt blive brugt på letlevende piger. Det er noget, der eksisterer i miljøet også, helt sikkert. Men det er jo ikke noget, man kan bruge til særlig meget. En tur i byen i Las Vegas. Det er rart at have $20,000 med, mener Frederik. Altså, jeg kan godt finde på at spille på en hest og på en fodboldkamp, men det er for fornøjelsens skyld. Når jeg spiller alvorligt, så er det poker. Det er mit job, og jeg lever af at spille poker, og jeg er god til det. Da jeg gik i skole, var jeg meget sent udviklet. Jeg var ikke, jeg var sådan lidt mindre end de andre og blev mobbet i skolen, og jeg kom så på travbanen. Der var jeg sådan på en eller anden måde accepteret, og det var den måde min spillekarriere den startede. White Russian, Kahlua vodka, mælk, blev vi enige om, ja. Jeg vil da nok sige, at mit spil har taget overhånd, forstået på den måde, at det er der, min virkelige interesse har ligget, og min interesse har ikke ligget i at opbygge en familie og et familieliv på den måde. Og det er jo selvfølgelig skidt, at man ikke får taget det valg og gjort det klar for sig selv og sine omgivelser, at det er det, man vil. Men at det er handlingerne, der kommer til at styre det, der sker. Ja. Ja. Nogle gange bliver man ikke altid den, man burde blive, men noget andet måske. Get free play now.
free play later. Sign up for a Station Casino Sporting Pass or Fiesta card and get up to $500 in instant free slot play. Then use your card to win $50 in free play every time someone hits the jumbo jackpot. It's that easy. Sign up today. Bighorn at Black Mountain. Luxurious 1, 2, and 3-bedroom condos starting in the mid-100s. Stop by our sales office off the 95 and Horizon Drive or call us at 566-0964. Visit us on the web at buybighorn.com. This is an Som den sidste på holdet er Mark nu også ude af World Series of Poker. Som nummer 113 rangerer han blandt de 10% af spillerne, der kom i pengene. Det vil sige, at han kunne hæve $53,000 ved kassen. Det er mange penge, men måske ikke noget særligt, hvis man lige har hygget sig med et lysegrønt håb om at blive 12 millioner dollars rigere. Før hjemrejsen samles spillerne til statusmøde, hvor indtægter og udgifter for de to turneringer gøres op. Der er et pænt overskud efter Paris, og de er straks i gang med at lægge planer for nye turneringer, de vil deltage i. Den næste bliver i Barcelona. Men der kan være noget med, for eksempel det samme hotel, har vi boet på i alle, lige hvor vi var i hele verden. Det kunne da sagtens være en god pris at spare på, ikke? Hvis vi kontakter nogle hotelkæder og sagde, at vi var dem her, der rejste rundt så meget og... Inden spillerne rejser hjem, trækker de i kamptøjet for sidste gang for at blive fotograferet til et internationalt pokerblad. Så på med pokeransigterne. Se barske ud. Okay, all right. Jeg tænker sådan lidt cool look, ikke? Hvis I alle sammen har sådan lidt, lidt attitude. Prøv på den. Ja, okay. Lad os prøve en gang. Kan jeg få jer alle sammen til at stå sådan lidt, sådan her lidt, yes. Sådan. Ej, hvis I sådan lidt mere, jeg vil godt have sådan lidt mere løst, altså sådan lidt mere, hvad med et par hænder rundt om hinanden, lidt, ja. Sådan. Prøv at du skal din jakke lidt, lukke lidt mere. Sådan. Rene, du skal også lidt længere frem der, sådan. Prøv en gang at kigge sådan lidt, en smule arrogant opad, ja, sådan. Der er